Den elskede sorg af Henrik Wergeland. Elisa, had mig jeg, fordi din sorg jeg er forelsket i. Den glansen på dit åsyn kaster af himmelsk billedes alabaster. Sin overjordiske plastik af kummeren din skønhed fik. Du høje sjæl med knuste sind, og lad din kummer være min. Jeg elsker den, fordi forhøjet den har det åndemulm i øjet, fordi dens bleghed er så fin, som på besvimet engelsk hin. Du skønne sorg, jeg har dig kær, fordi Elisa selv du er. Hun dig kun føler, dig kun drømmer. Din svalhed i hver åre strømmer. Hun er en blomst, en sensitiv, der får kun af din duk sit liv.